Hjertelig velkommen til det her programmet, og vi begynner en faktisk ny programserie som heter Når sant skal sies, og den kommer til å handle litt om tidsaktuelle ting, nyhetsbilde, ting vi ser rundt oss, og hvordan skal vi reagere som kristne, hvordan skal vi tenke som kristne på denne tiden vi lever i. Og jeg har en gjest i studio i dag som jeg gleder meg over å få ha sammen med oss. Claes Møller, hjertelig velkommen. Takk skal du ha. Og vi har kjent hverandre i mange år, og har jo hatt utrolig mange givende samtaler, spennende samtaler, ikke bare om teologi, ikke bare om livene våre, men også om den tiden vi lever i. Ja. Og jeg må innrømme at hvis jeg snakker med mange pastorer og ledere i dag, så er de nesten redde for å snakke om det som har med tiden å gjøre. Ja. De kan snakke om teologi, de kan snakke om været eller tilfeldigheter, men de vil ikke snakke om det som har med den tiden og nyhetsbildet å gjøre. Og for det første vil jeg stille deg spørsmålet, Claes. Tror du at vi lever i endens tid, og hvorfor det? Jo, men jeg tror, at Jesus kommer snart. Jeg tror, at vi lever i de sidste tider. Jeg er overbevist om, fordi Israel er blevet en stat, der står der, at der skal gå en generation. Og det vil sige, det er 2030, cirka. Der er ikke nogen, der ved, hvornår Jesus kommer igen. Men vi kan jo bare se, hvad skriften siger. Og så ser vi alle de ting, der sker i verden. At den er blevet vældig antikristelig verden. Vældig satanisk, siger det sådan. Er den blitt værre end da vi voksede op? Ja, 100%. Okay. Da vi voksede op, der havde vi, altså jeg voksede op med kristendom i skolen. Altså vi bad til Jesus hver morgen og sang lovsang. Kristendom, man kan sige, nu ved jeg i Danmark, før 2. verdenskrig, der var der cirka 60%, tror jeg, der var kristne. Vi ved ikke, hvor mange der var rigtig kristne. Men en stor del var mange kristne. Der havde vi også, da jøderne blev reddet. Det var jo fordi folkekirken gik ind og sagde, skal vi lyde Gud eller mennesker? Eller det vil sige, skal vi lyde Hitler, eller skal vi lyde Gud? Og det svarer lidt på det spørgsmål, du siger. Skal vi være politiske samtidig med, at vi går for indhøstning af sjæle? Og det skal vi. Så det er jo spørsmål som reiser seg hos oss kristne i dag, fordi man har et moderne ord som kalles eskatologi, altså endens tid, eller den tid vi lever i før Jesus kommer tilbake. Vi tror jo på at Jesus kommer tilbake andre gang. Og hva tror du er det viktigste å tenke på eller prioritere i denne tiden? Jamen det vigtigste, det er jo, at jeg kan huske, Ulf han sagde, at vi skal arbejde som om vi har 1000 år, og så skal vi forvente, at Jesus kommer i morgen. At man har den her forventning, at man har sin styrke i sjælen, at vi lever i evighedsperspektivet med at få vor løn i himlen. Og det er meget, meget vigtigt for at bevare glæden i den her tid, vi lever i. Det er, at vi får vor løn i himlen, og vi skal leve evigt i himlen. Vi frygter ikke døden. Men den anden side er, at vi skal have en indhøstning af sjæle, indtil Jesus kommer igen. For der står, at evangeliet skal prædikes i hele verden. For Jesus kan komme igen. Ja, Matthæus 24. Ja. Og der står der alle de tegn, der skal følge. Ikke også? Og så siger vi, skal vi stå på med at prædike evangeliet? Det skal vi. Vi skal gøre det, der er rigtigt. Vi skal have rette motiver, vi skal have rette holdninger. Og vi skal ikke tro som samfundet, vi skal tro som Jesus siger. Så jeg tror på, at vi skal være aktive, evangeliserende i vores samfund, og være et lys og et salt i vores samfund, hvad der er rigtigt og forkert. Vi skal have rigtige meninger, vi skal ikke være som verden, men vi skal være som Jesus. Det mener jeg. Vi skal være som salt og lys. Ja, så fokusere på Jesus, fordi
I Romeriet, der korsfæstede de folk og slagtede mennesker. Så der har aldrig været noget tid, hvor der ikke har været ondskab i verden. Der er ondskab i verden, for det har der altid været. Jeg tror, vi oplevede, da vi voksede op i 60'erne, 70'erne og 80'erne, der oplevede vi faktisk en god tid. Ja. Men nu er tiden ikke god. Nu er tiden blevet vældig ond, og den er blevet på samfundsplan, der er blevet vældig ond med alle skøre meninger, altså med abort, med LGBT, med alle de her totalt idiotiske holdninger, der er kommet ind i samfundet, som ødelægger den næste generation. Ja. Og det er jo interessant å på en måte høre den analysen av den tid vi lever i, fordi det blir jo ikke presentert som det er ødeleggende. At liksom nå skal du få lov å skifte kjønn hvis du har lyst, nå kan det være 7 kjønn hvis man føler for det, og liksom, du skal liksom bare leve ut dine følelser. Det tales jo som om det er en frihet, men i virkeligheten så er det jo egentlig fryktelig ødeleggende for hele vår unge generasjon. Det ødelægger samfundet. Når samfundet, man sige, i Europa har vi fjernet kristendommen. Ja. Den er blevet fjernet mere og mere. Og så har vi en propagandamaskine, som er TV, som kører deres agenda og propaganda, som ikke er sandt, men bare fuld af løgn, hvad vi skal tro på. Og hvis man siger, tænker selv, eller fritænker, hvis du er fritænker, ikke? Ja, så er du bare conspiracy-idiot. Men hvis du tænker på 2. verdenskrig, der havde vi jo Hitler, der kom til magten. Ikke? Og det var alt godt i Tyskland, og kriminelle forsvandt. De blev SS og sådan. Okay, og de havde deres propagandamaskine. Det er det samme nu. Nu er det bare noget andet, men det er ikke nazister, men det er noget andet. Og så siger vi, staten er vor Gud, og vi er under staten. Nej, staten er ikke vor Gud. Gud er Gud. Jeg underordner mig under Gud. Jeg lever i et samfund, og dem, der er valgte i samfundet, de arbejder for os. Jamen, så tingene er ved at forandre sig, som vi siger. Vi ved, hvad der er rigtigt og forkert. Humanistisk tankegang. Humanistisk filosofisk tankegang. Som er anti-Gud. Anti-ret levende. Altså, hvad man skal leve rigtigt. Og så vi kristne tør ikke at sige noget, som er rigtigt og forkert. Det vil sige, at man skal acceptere alt, ikke? Fordi folk føler, det er rigtigt. Det er løgn. Jeg studerte jo, når jeg gikk på videregående, så studerte jeg kristendomsforfølgelsen bak jernteppet. Ja. Sovjetunionen, Romania, disse landene. Og jeg leste det, og viste lysbilder for min klasse, og det var nesten ingen som hadde hørt noe om det. Nej. Og den gangen så, hvis du levde i Russland eller i Romania, så ble du jo indoktrinert. Ja. Og man kan liksom tenke, hvordan kan de ha tålt alt det som de opplevde? Jo, de ble indoktrinert til å tro at staten hadde rett, media hadde rett, skolen hadde rett. Og når jeg ser på samfunnet i dag da, så for eksempel under covid, med hele den propagandamaskinen som ble satt i gang, og det var forbudt å tenke noe annet, da var du konspirasjonsteoretiker, så vi som ikke tok vaksinen, vi ble jo konspirasjonsidioter, som du sier, så kjente jo jeg igjen det jeg hadde studert på videregående. Fordi det var jo akkurat det samme. Staten bestemmer hva du skal tenke. Og i denne situasjonen da, WHO, UN og alle disse EU, alle disse organisasjonene, de bestemte hva du skulle tenke, og det var forbudt å tenke noe annet. Ja, det er sådan, det er blevet. Ja. Jeg hørte en fra EU, en af ministerne, hun angreb Trudeau, ikke også, fordi han kaldte sin egen folk terrorister, så du skulle ikke have ret til at prædike i EU, eller snakke i EU. Ja. Men hun sagde, faren der er nu, alt er sort-hvidt, som det var før 2. verdenskrig. Så du har ikke lov til at have en debat, og det er det, jeg føler, der er nu.
Jeg voksede op som hippie, hvor vi havde masser af debatter. Men vi kunne tåle at diskutere uden at hade hinanden. Nu har du en lejr, det vil sige vaccine, ikke? Så har vi haft i kirkerne en lejr for, en lejr imod, ikke? Og så er der skabt en splittelse. Og fordi folk de er bange for at tænke selv, ikke? Og så hvis deres leder siger, jamen det er sådan her, du skal tænke, det er vældig farligt. Ikke? Du skal simpelthen, også med teologi, du skal selv finde ud af, hvad der er rigtigt og forkert. Du skal bruge et kritisk sind for at finde sandheden. For at tænke klart. For at tage en rigtig beslutning. Ja. Og det jeg ser, at medierne tegner et billede for, hvad du skal tro, så folk er faktisk blevet som zombier nu, som bare gør, hvad medierne siger. Og medierne er faktisk totalt idiotisk, når man sidder og hører på dem. Ikke? Altså man tænker, vi lever i tider, som er så farlige, men så vil folk ikke snakke om det. Du ser bare en side af det. Ja. Du hører ikke hele sandheden. Nej. Og hvis du våger at stille spørgsmål, så er det dig, der er en idiot. Ikke? Ja. Og det er det, der er problemet. Der er det. Og jeg mener, som kristen, der skal man have vældig stærke holdninger. Hvis vi siger LGBT, er folk, er der 2 køn, eller er der flere? Ja, hvilken som helst person forstår, at der er mand og kvinde. Jeg mener, det er videnskabeligt bevist. Biologiske fakta. Ja. Så siger man, nej, sådan skal du ikke tro mere. Ja, hvorfor skal jeg ikke det? Nej, fordi den her person føler, at han er noget andet. Ikke? Og så tænker man, da vi var unge, okay, der var homoseksuelle, der var ting, som der var sådan. Men nu er det jo blevet totalt sindssygt. Så folk, og så sådan noget, så folk skal have gå i samme omklædning og alt sådan. Og man tænker ligesom, altså man tænker, er det her virkelig? Og så er det samme som med det vi ser nu, vi skal redde planeten. Ikke? Så jeg kan se, ja, så skal vi spise biller, og så skal vi det ene og det andet. Ikke? Og man tænker, det hele er blevet som en bygget på frygt for at dø. Det er bygget på veldig mye fordømmelse. Ja. Du får fordømmelse for å spise rødt kjøtt, eller spise kjøtt i det hele tatt. Ja. Du får det dårlig ved å være hvit, eller ved å tenke annerledes. Og være heteroseksuell er plutselig kontroversielt, liksom. Helt sinnssykt. Og da lurer jeg på, liksom, hva er det som skjer? Hva er det som skjer rundt oss? Og hvordan skal vi forholde oss til alt det her? Jamen, vi skal gå imod det. Helt klart. Vi skal stå imod det. Fordi nu, for eksempel min rigtige far var jøde, ikke? Så under 2. verdenskrig, ikke? Vi reddede vores jøder. Hvorfor? I Danmark? Ja, i Danmark. Hvorfor? Kirken gik imod Hitler. Ikke? Frihedskæmperne var kristne, mange af dem. De gik imod Hitler. Kirken gik imod Hitler. Mange i landet gik imod Hitler, og de reddede deres befolkning, fordi de ikke var evige med propagandamaskinen. Derfor. Så biskoperne og præstene i Danmark, de protesterte imod de sagde den samme prædiken, samme søndag i hele Danmark. Biskopperne sagde, I skal sige den her prædiken. Vi adlyder ikke mennesket, men vi adlyder Gud. De gik imod Hitler. Så de stod op for jøderne? De stod op for jøderne i hele Danmark. Det har jo forandret historien. Altså, det har jo gjort noget med historien i Danmark. Det gjorde 9.500 jøder blev ikke slået ihjel. Ja. Og det, man kan se, i vores samfund nu, altså når jeg tænker sådan her, fordi mange af de ting, der sker, det er ligesom krybet ind på os de sidste 10-20 år. Og jeg ser det jo, når folk, altså om du tager stoffer, er det normalt? Nej, det er ikke normalt. Er vi imod det? Ja, vi er imod, at folk slår sig selv ihjel. Vi er imod det. Ja. Vi er for, hvad der er rigtigt. Ja. Ikke?
Og det vi er imod ting, som ødelægger et samfund. Okay. Et samfund er bygget på familier, der får børn. Er vi imod det, der ødelægger for familierne? Ja, det er vi imod. Ja. Vi er imod abort. Hvorfor? Fordi der er ikke nogen børn. Ikke? Hvem skal så føre samfundet videre? Så vi er imod de ting, som Gud er imod. Og der skal man rejse sig op. Ikke? Jeg tænker sådan her, hvis du har med LGBT, hvad end det nu er, ikke også? Så nu her er det jo masser af skøre titler, men der er også pædofiler inde. Det er ved at komme frem nu. At pædofilerne vil have deres magt. Og det bliver det næste, som gør krav på børnene. Allerede nu er det begyndt. Ikke? Ja. At man skal have seksuel undervisning til små børn i skolerne. Ikke? Og så tænker man ligesom, jamen det havde vi jo ikke. Vi var 14-15 år før vi hørte noget. Ikke? Vi tænkte slet ikke på sådan nogle ting. Nej. Vi levede et normalt liv, ikke? Drengene spillede cowboy og pigerne legede med dukker. Ikke? Jamen det skal de ikke nu, fordi de skal finde ud af, hvilket køn det er. Ja. Og det er forældrene, så man kan sige, give skylden på samfundet. Jamen, hvad med forældrene? Det er deres sorg. Det er vi som forældre, som har ansvaret. Ja, det er forældrene. De skal rejse sig op og sige, vi tager ungerne ud, hvis de holder på med det her skidt. Vi ved, at vores børn skal være normale. Men vi har jo blitt indoktrinert veldig i det socialistiske samfunnet, at barna er statens ejendom, ikke forældrenes. Børnene er ikke statens ejendom. Det er forældrene, der har magt over børnene. Ja. Staten ejer ingenting. Det er jo radikale ting, du kommer med her. Jamen, staten ejer ingenting. Nej. Gud skabte mennesket, ikke? Så han skabte familien. Ja. Og familien har ansvar for børnene til at vokse op, så de er stærkt kristne. Ja. Ikke? Og så er vi et samfund, og i det samfund, der arbejder vi sammen, og vi er et lys og et salt. Men samfundet er ikke Gud. Nej. Så har vi menigheden. Hvilke funktioner har menigheden? Ja, menigheden er, hvor vi kommer til at bede Herren, og vi har fællesskab og styrker hinanden. Det er menigheden, det vil sige Kristi krop, det er vi jo alle sammen, men menigheden er et sted, hvor vi kommer til at bede Herren. Og jeg er som et lys og et salt i samfundet, hvordan vi hjælper hinanden og sådan. Og så er jo også menigheden kanskje en styrke og en hjælp til familien. Ja, til familien. For at hjælpe dem og opdra barna. Og... Ja, men samfundet har ikke børn. Altså samfundet ejer ikke mig. Nej. Jeg er Danmark, fordi jeg er dansk. Jeg er Danmark, fordi jeg er dansk. Ja. Og det er den holdning, der skal ind. Ja. Jeg snakkede med en fra Enhedslisten eller i Danmark. Ikke? Ja, han snakkede om det der kommunistiske skidt. Og så siger jeg til ham, ved du hvad, Marker, jeg arbejder ikke for dig, du arbejder for mig, du er folkevalgt. Glem ikke det. Ja. Hvad sagde han så? Jamen, han var chokeret. Ja. Ikke? Så sagde individet har friheden til at tænke selv. Det er vores grundlov. Det er vores grundlov, og det er vores, alle lover er bygget op omkring. Det er bygget på det, og det er bygget på kristendommen. Ja. Og det er der, at socialisterne har kommet ind, altså det er jo en form for kommunisme, der er kommet ind for at kontrollere, og så vise den vej, vi skal tænke med humanisme. Ikke? Alle er gode. Og Jesus siger klart, der er ingen, der er gode. Der er kun Gud, der er god. Ja. Du skal fødes på nyt. Du skal få en ny identitet. Ja. Og det er derfor, når man fjerner kristendommen, så fjerner man livet i samfundet. Det har vi gjort mere eller mindre i de skandinaviske lande. Og det har gjort, at folk de vender sig til synd. Altså de vender sig til mørkets magter. Ikke? Og så kommer vi under en forbandelse som nation. Og det ser vi jo klart, hvordan tingene har vendt. Ja. Altså for det første, rigdom giver ikke nogen tilfredsstillelse. Det er Jesus, der skaber fred i vores hjerte. Ikke? Og du kan ikke kontrollere dig selv, hvis du ikke er frelst. Det går ikke. Nej. For kødet er for kraftigt. Det vil til at gøre dig selv og andre. Så se, jeg betragter den vending, der har været i vores samfund, hvor vi har vendt Jesus ryggen, eller i hele Europa. Det er meget forfærdeligt, hvad der er sket i Europa. Så synes jeg, vi skal snakke lidt om globale institutioner, fordi du er fra Danmark, jeg er fra Norge. Vi kommer egentlig fra traditionelle lutherske samfund, kristne samfund.
faktisk pietistiske samfunn som i mange generasjoner har oppfostret til kristne barn og unge. Og våre samfunn har vært preget av det. Ja. Vi har hatt veldig mye velstand og velferd. Ja, vi har været velsignet. Og vært veldig velsignet på grunn av det. Også i dag så har vi denne arven. Ja. Men en del politikere og journalister vender seg til globale institusjoner. Ja. Altså den ene som vi skal snakke litt om, det er WEF, altså World Economic Forum. Ja. Og så har du UN, altså FN. Og så har du World Health Organization, Ja. som bare noen eksempler på Ja. disse institusjonene globalt sett, Ja. som våre ministre, statsministre, sier vi må rette oss etter dem. Vi må følge deres pipe. Ja. Og det lyder profesjonelt, det lyder riktig, og derfor så bøyer de fleste nordmenn og dansker seg for det. Men si litt om WEF, World Economic Forum, og hvilken agenda har de, hvilke planer har de? Har de noen innflytelse i det hele tatt? Jamen, de har meget indflydelse, fordi mange ledere i verden er uddannet under dem. Så de har rigtig meget indflydelse, og de tænker på, at den nye verdensorden, som de tænker på, der skal være en ny verdensorden. Og de snakker om, så Klaus Schwab siger, ingen skal eje noget, og alle skal være lykkelige. Det er jo et kommunistisk fantasiverden. Altså Klaus Schwab, som er leder, som er leder det, ja. Ja. Og så snakker de om at afbefolke verden ned til 1 milliard. Ikke? Ja, vi har lige læst deres hjemmeside, og de proklamerer disse tingene som et mål at reducere verdens befolkning. Og det er for at redde planeten, ikke? Og det lyder rigtigt, og jeg begynder at høre rigtig mange mennesker snakke om det. Ikke? Men det man glemmer så at sige, hvem er det, der skal dø? Ikke? Hvem skal slås ihjel? Så de har som målsætning politisk og på alle mulige måter at ændre verdens befolkningens sammensætning og antal drastisk. Ja. Og de er på vej, ikke? Altså de er på vej igennem, og det er jo det, de siger gennem vaccine, epidemier, hungersnød og alt, så skal folk dø, ikke? Og vi ser mange tingene ske nu. Ikke? Nu har vi jo en krig i Ukraine, hvor 400.000 ukrainere er blevet slået ihjel. 400.000 Ja, mindst soldater, unge soldater, mindst, ja. unge Ja, mænd. de ved ikke, hvor mange der er slået ihjel. Ikke? Og så ved man også, at de her store firmaer, som Monsanto og BlackRock og alt det med, de køber op jorden, ikke? De køber det op for ingenting. Og det, Klaus Schwab sagde, at Ukraine skulle være et af de første lande, hvor det skulle være et forbillede for et totalt kontrolleret land, ikke? Som Kina. Altså, når man siger det til folk, de tror ikke på det. Så folk tror ikke på, hvis man går ned i Kina, så ser hvor det kontrolleret der. Ja. Jamen, de tror det ikke på. Så folk, de tror ikke på noget, fordi vi har en propagandamaskine, der ikke snakker om det. Ja. Så for os i Norge er jo Kina en stor businesspartner. Det er det også. Men den anden side, de ikke snakker om, det er kontrollen. Ikke, som den har det med facial recognition, og hvordan de kan kontrollere dine penge. Og det er det, vi er på vej ind i overalt, at lave et nyt pengesystem, hvor vi er allerede delvis kontrolleret. Ikke? Vi har alt på telefonen. Ikke? Ja. Altså folk ved alt om en. Du kan bare tænke en eller anden tanke, så kommer det frem på telefonen. Ja. Eller du kan gå ind i næsten hvilken som helst bank i Norge, og det er ingen kontanter. Ja, det er en anden side, og du kan ikke bruge dine penge, som du vil. Ikke? Altså allerede nu er det begyndt at blive mere og mere kontrol. Ikke? Altså hvis du skal gøre noget, så banken, hvad skal du gøre det for? Så spørger de dig. Jamen det er jo ikke deres problem, det er jo mine penge. Ja. Men så problemet er, at vi kommer ind i noget, der fordi der er ikke nogen debatter om det på tv. Mm-hmm. De snakker ikke, for dem er Klaus Schwab en vældig stærk ting for vores fremtid. 2030. Ingen skal eje noget, alle skal være lykkelige. For os der er det jo et kommunistisk system, Totalt. hvor at du ejer ingenting, og du er lykkelig, og du får lidt
penge, og for alt, vi skal redde planeten, ikke? Og så skal vi alle sammen bo i de her store byer, hvor alt bliver totalt kontrolleret, ikke? Og jeg har jo snakket med min familie, ikke? At børnene af min familie, de synes, det er helt i orden, at det hele er kontrolleret og sådan. Men vi har fået det ind med skoleundervisningen og lært sig. Ja, men det er jo lige præcis det. Skolesystemet er jo den sted, hvor du bliver indoktrineret i socialisme. Ja. Altså i Danmark, der er det jo socialisterne mere eller mindre, der har indtaget hele skolesystemet. Ja. Så du bliver opflasket med det her kommunistiske tankegang. Ja. Ikke? Og nu kalder vi det ikke det, vi siger socialistisk. Ikke? Ja. Men roden er den samme. Og det andet, det er jo, at nazismen var jo nationalsocialisme. Så det drejer jo som om et samfund, der styrer dig. Og du har en eller anden figur i toppen, som er leder, ikke? Og du bare, for samfundets skyld, så skal du ikke være individualist, ikke? Ja. Kristendommen drejer sig om, at du er er et individ med dine egne drømme og dine egne tanker, og vi arbejder sammen i kærlighed, underordnet under hinanden i kærlighed. Det er helt modsat. Her, der gør du bare, hvad der bliver sagt, ikke? Og betaler din skat og gør, hvad der bliver sagt. Fordi faktum, det du siger, er jo fakta, at i de kristne landene og i vår kristne kultur, så er det dette med trosfrihet er født. Det finnes jo ikke egentlig trosfrihet i ikke-kristne land, generelt sett. Og det finnes ikke ytringsfrihet heller. Det er en del som er født i vårt land. Og meningsfrihet og eiendomsrett. Altså ingen skal ha rett til å ta din eiendom. Men det er det staten gjør i dag. Altså jeg hørte jo, det kommunisterne gjorde jo i gamle dage, og jeg snakkede med en ven, hvordan de gjorde det dengang, ikke, i Jugoslavien og sådan. De satte jo bare højere skatter på de rige folks ejendom. Og til sidst kunne de ikke betale. Nej. Det er jo også, de gør nu på, arveskat og alt muligt andet, med slottene, ikke også? Så alle dem, der ejer slottene i Danmark, de kan ikke betale det. Det kan ikke sætte det. Så staten stjæler det. Ja. Og selvfølgelig, vi siger ikke, de stjæler det, men det er det, de gør. Ja. Og de stjæler vores ting, ikke? Vi betaler skat. Vi har jo kæmpe skat, ikke? Og så, men så sætter vi bare lidt mere skat, for samfundet skal køre rundt, ikke? Ja. Og det er jo på den måde, at folk, vi har svært ved at blive rige i vores nationer. Altså hvis du er meget rig, så kan du blive rig, men mange af os, der er fattige og mellemklassen, vi har svært ved at rejse os op, fordi vi ved ikke, hvordan vi skal snyde staten. Nej. Og det er jo på grund af, at nu er det ikke snyderi at lade være med at betale skat, men det er jo noget med, at det er jo sådan set ikke de rige, der betaler skatten. Det er jo altid mellemklassen og de fattige, der betaler alt. Men jeg synes, vi er inne på noe superspennende, og det er det her som jeg kom frem til når jeg studerte da på videregående kristendomsforfølgelsen bak jernteppet. Det er at jeg fant ut hvordan et totalitært samfunn fungerer. Så jeg skrev en artikkel om det her under covid, og det var ingen av de kristne avisene som tok den inn. Men det tror de ikke. Nei, det var for radikalt. Fordi jeg sier, nå er vi på vei inn, må vi passe oss, så vi ikke mister demokratiet, fordi vi er i ferd med å godta et totalitært samfunn. Hvor myndigheter og media, og det er jo statskanaler og statseide ting som påvirker oss i Norge og Danmark. De skal bestemme hva vi skal mene, de skal bestemme hva vi skal tro. Og hvis du for eksempel, sånn som denne finske parlamentsmedlemmen, som leste fra det første kapittel i Bibelen. Ja, og så står det at det er menn og kvinner. Ja, ikke sant? At vi er skapt til å være mann og kvinne, og menn gjennom ugudelighet så har vi begynt å begjære det samme kjønn. Og hun ble rett og slett anklaget, og er ennå ikke totalt frikjent for det at hun leste fra Bibelen. Så kan man jo lure på hvem er det som avgjør hva vi skal tro, hva vi skal mene og tenke. Er det staten til enhver tid? Fordi staten kan jo bli totalt ateistisk, som den er i ferd med å bli i Norge og Danmark. Og da blir det jo forbudt å være en kristen.
Det blir forbudt å tro for eksempel på ekteskapet eller på familien. Ja. Skal vi godta det? Og det er der jeg oppdaget det totalitære agendaen som ligger bak. Ja. Også i dag. Den er ikke så annerledes enn det som var i Sovjetunionen. Nej, og det er meget mere finfølende, ikke? Fordi det bliver i humanistisk navn, ikke også? Og det vil sige, altså nu er man jo en tid, hvor folk ved ikke, hvad synd er. De tror ikke på himmel eller helvede, altså hvorfor skal jeg blive frelst, ikke? Og så har du mange kirker, der accepterer homoseksualitet og LGBT, og fordi Gud elsker alle mennesker, ikke? Og det er helt klart, at kirken accepterer alle mennesker, men den accepterer ikke synd. Nej. Så jeg blev jo frelst, fordi jeg blev accepteret, men jeg måtte omvende mig for min synd, fordi Herren vil have mig fri. Ikke? Og det er det drejer sig om, hvad er ret og hvad er fejl. Ikke? Og så hvis du er i altså nu har vi jo for os den situation der er nu er jo totalt sindssyg. Altså hvis du snakker med normale nordmænd som ikke er i regeringen, de synes jo hele det der LGBT og alt det er totalt sindssygt. Vi snakker med normale mennesker. Men vi snakker med regeringsfolk og folk op i universitetet, de er jo bindegale i hovedet. Jamen det er jo sindssygt. De tror på de her ting. Ja. Og de kommer med deres fornuftsnak. Men du kan snakke med en bonde eller hvem som helst andet. De siger, det her, det er fejl. Jamen, er det flertallet, der skal bestemme? Eller er det få personer, der skal lave et tyranni over os? Nu ved vi, at Klaus Schwab og dem, de er der for at ødelægge familien. Ja. Og det er det bevidst, for at de ikke vil have nogen fremtid for nogle børn, der skal blive født. For at afbefolke verden. For å stoppe deg der. Når det gjelder avbefolkningen og overpopulasjon, så har jo, jeg lærte det i skolen jeg gikk på 70-tallet, at det er det største problem. Så det er ikke noe nytt, det har vært der i mange år. Og jeg tror de fleste som har studert i Norge, de har lært seg det, at overbefolkning er det største problem. Og så hører jeg for eksempel Elon Musk, Teslas leder her forleden dag, sier i industrien og i verdens ledelse så vet vi vet, ikke tror, men vet, at det er ikke overpopulasjon som er det største problem. Det er decrease of population, altså nedskalering av befolkningen. De vil bli eldre. Ja, altså problemet er at det mangler, i tysk industri så mangler de titusenvis av kvalifiserte arbeidere. I Norge i dag så mangler vi leger, lærere, sykepleiere, vi mangler så mange. Det er fordi vi blir eldre. Ja, ikke sant? Og vi får ikke nok til å dekke alle behovene i våres høykvalifiserte samfunn. Og så hører vi propagandaen fra universitetene og fra media at vi er alt for mange mennesker. Mens hvis du tar gjennomsnitt i Europa, så blir det født 1,5 person per kvinne. Og det burde vært født 2,2 minst hvis vi skulle opprettholde befolkningen. Så sier da noen politikere vi kan bare erstatte det med flyktninger. Men kan vi det? Nej. Jo, altså hvis du har nogen, som hvis man kører samme propaganda som i Canada, hvor man tager folk med gennem uddannelse, så kan man tage mange arbejdspladser, men det er jo ikke det, vi har gjort. Der er blevet lavet en krig i Mellemøsten, og så har man taget alle folk til at komme ind. Og det har været et kæmpe problem. Nu ser vi jo et stort problem i Sverige og mange andre steder, hvor kan sige sådan, ja, kristendommen opfostrer dig til at være en trofast borger og stå op i dit samfund loyalt. Og have rigtige holdninger. Kristendommen gør, at du skal have familier og børn. Den beskytter samfundet.
nu har vi fået andre folk ind, som, nu lyder det jo racistisk, når man siger det, men hvis man tænker sådan her, har vi ret til at være patriotisk i vores land? Har vi ret til at føle stolthed over vores land? Ikke? Over, altså nu, og nej, det må vi ikke mere. Ikke? Som du sagde, du skal ikke være stolt over, at du er hvid. Nej. Ja, hvorfor ikke det? Nej. Eller europæer, eller nordmand, eller at du snakker dansk eller norsk. Det må du ikke være stolt over. Altså, vi har fået et problem ind i vores samfund. Vi har fået et problem. Ja. Men til sidst, nu begynder vi at nærme os slutten, så tænker jeg spurgte en predikant for ikke længe siden, så spurgte jeg, det er vigtigt at være våken i vår tid, fordi det skjer så mye utvikling i samfunnet, og mye ondskap i samfunnet. Så sa han, ja, vi skal bare forkynne evangeliet. Only preach the gospel. Og da så tenker jeg, fordi jeg møter den holdningen ganske mange steder da, at vi som forkynnere, vi som kristne i det hele tatt, vi skal ikke mene noe om politikk. Vi skal ikke blande oss i utviklingen av verden og samfunnet rundt oss, hverken lokalt eller nasjonalt eller globalt. Og det må vi overlate til andre som har forståelse på det, liksom. Og da tenker jeg sånn her, da overlater vi det til verdens folk. Men nå er jeg ved å svare på spørsmålet, så Klaus, fortell litt om det. Ja, men altså, det jøderne og kristendom har jo forvandlet verden, ikke? Det vi lever i nu. Det er vi som har bygget, det er kristne som har bygget det samfunnet vi er i dag. Og jøderne. Ja. Og der mener jeg, at Gud forvandler verden igennem mennesker. Ja. Vi er sat her i verden til at forvandle verden. Ja. Ikke til at fornægte verden. Vi er her for at gøre noget godt. Ja. Og jeg mener, at man skal være politisk. Man skal gøre alt for at forandre sit lokalsamfund i retning, hvad Jesus mener. Det mener jeg, at man skal være. Og så skal man vinde verden. Ja. Vi skal ikke være folk, der fornægter alting. Vi skal stå op for, hvad der er sandt. Og det er vigtigt. Fordi det er vores ansvar i et samfund. Vi er et lys og et salt i samfundet. Vi skal sige, hvad der er rigtigt og forkert. Så da har vi akkurat hatt valg, lokalvalg i Norge, og jeg kjenner personlig mange sterke kristne. Det kan være i kristent parti eller et ikke-kristent parti, men som virkelig gjør en innsats i deres by, i deres kommune, deres fylke, og som er med på en måte å prege samfunnet der hvor de er, med en kristen tankegang. Og de som driver kristne skoler, de som driver media, nå er vi jo akkurat i et media her, og sender TV, og det er viktig å prege denne verden. Det er supervigtigt. Det er supervigtigt. Ja. Fordi hvis der ikke nogen, der stod op for jøderne, så dengang de skulle slagtes i Danmark, så havde vi været skyldige af 9.000 af vores folk var døde. Og det var det, vi havnede i Norge. Så Danmark gjorde det, og kongen gjorde det. Vi stod op for vores folk, og vi reddede det. Ja. Og vi er skyldige, når vi ikke snakker. Ja. Vi er skyldige, når vi ikke bringer det frem. Så det er ikke bare de onde, som det er jo samme, som Jesus skaber ondskab. Hvis du ikke advarer folk, de går den gale vej, så deres blod er på deres hænder, står der i Bibelen. Ja. Det står veldig klart. Det står i Esekiel, ja. Så jeg tror, Gud mener, hvad han siger. Ja. Det var en som sa sånn her, det er ikke de onde som preger verdensutviklingen, men det er de gode som ikke tør å si noe. Nettopp, det er det. Så til slutt vil jeg bare oppfordre deg som er god, som har tatt imot Jesus, og som følger Jesus og tror på Bibelen, og tror på Guds prinsipper og sannheter. Fortsett å være god, fortsett å være ærlig, og tal det som er sant. Stå opp imot tidsånden, det som finnes i denne tiden,
Og ikke skam deg ved evangeliet, fordi det er en Guds kraft til frelse. Så takk skal du ha, Klaus, for at du var med i studio i dag, og vi gleder oss over fortsettelsen. Og vi ønsker deg velsignelse, og en fortsatt velsignet dag og uke, deg som har lyttet til. Og Gud velsigne deg. Ha en fortsatt god dag.